Hej, mit navn er Albert, og jeg er jeres vært i dag. I denne udsendelse er temaet racisme. Vi tager hovedsageligt fokus i den måde, folk forstår racisme på. Vi har snakket med en ekspert fra Amnesty International. Det er en står Mikkel Vindeløv for. Ja. Du bliver nødt til at respektere din medborger i... Du er ikke medborger i mit land. Jeg står her uden for en Amnesty Internationals hovedkvarter i Danmark, og vi skal ind og snakke med en person, der ved rigtig meget om racisme. Shall I read you the statement? Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Jeg hedder Natasha, og jeg studerer flygtningestudier og menneskerettigheder på en kandidat på Aalborg Universitet. Og en del af mit studie er, at jeg skal være 6 måneder i praktik, og nu har jeg været her i 5 måneder. Ku Klux Klan, det er noget, der stammer fra staterne. Og nordstaterne, de vil have næggerne, de skulle være frie mennesker, man. De er jo ikke mennesker, det er dyr. Du ser på en gorilla og sammenligner den med en abe, man. Så er det samme fremgangsmåde, man. Samme bevægelser, sådan noget lange arme, man. Lange fingre og sådan noget. Lange fødder. Det er vi ikke. Personligt er jeg meget imod racisme. Jeg synes, det er dybt forkert, og jeg synes, det er sørgeligt, det stadig eksisterer. Og jeg synes, det vidner om uvidenhed, at man laver forskel på folk på grund af etnicitet og hudfarve. At man siger, jo mørkere i huden du er, jo mindre intelligent er du. Det synes jeg er dybt forkasteligt og meget forkert. Ja. Så har det helt at de har knippet deres følger. Altså, de er ingenting. Hvad er det, der irriterer dig på dem? Altså? De irriterer mig bare. Du giver os ret i det? Ja, det er helt sikkert. Og hvis ikke flere. Der er mange ting, der følger med på grund af racisme, som at folk ikke bliver behandlet lige, der er ikke ligestilling, de er ikke lige for loven. Når det kommer til racisme, så er der rigtig mange artikler i menneskerettighederne, som bliver brudt på grund af racisme. Jeg kan lide det, når de farer rundt i det der Zimbabwe-tøj, og så snakker hula-hula-sprog ude på gaden, og hvis man skulle spørge dem om noget, eller hvis man kommer ind i deres taxa, som du kører i, så siger de, jeg ved ikke, hvor det ligger, du fortæller vej, ikke? Det tror jeg, ja. Fordi der er rigtig, rigtig mange, der ser op til de her berømte fodboldspillere, og hvem det nu end er, der med i den reklame. Og så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at noget så stort som FIFA eller UEFA går ud og tager et standpunkt og siger, at det vil de simpelthen ikke være med til. Og jeg tror, det inspirerer andre til ligesom også at tænke over, jamen, hvor er det egentlig, vi er på vej hen af. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at også NGO'er, ligesom for eksempel Amnesty, eller det kan være Røde Kors, Dansk Flygtningehjælp, at sådan nogle organisationer går ud og siger nej til racisme, eller nej til diskrimination af flygtninge. Jeg tror, det er rigtig farligt, hvis den side også tier stille, at det bare kun er regeringen og deres skræmmekampagne, der får lov til at tale. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har en god hvad kan man sige, diskussion i samfundet omkring, hvad er det egentlig, vi siger ja og nej til. Og jo flere, der går ud og melder ud, at de siger nej til racisme, jo bedre tror jeg, det er. De indfødte dernede, de aner jo ikke noget om, at det der uranit er værd. Nej, hvem fanden skulle have fortalt dem det, de sorte avokatte? Det bliver en smal sag at få en ret til at udnytte det. De mere kloge og de mindre kloge, som der står der i Koranen, eller hvor fanden det er, jeg har læst det. Og det var så alt for denne gang, og vi ses i næste uge på DR1.